Iste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
Tro på. Tro på. Tilhør. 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 Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med berolig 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 kapital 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med berolig berolig kapital kapital
Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. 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 Cirkel. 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 Dygtig. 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 Klatre. Klatre. Klatre.
Klatre. Kyst. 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 Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Komfortabel. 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 Selskab. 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 Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Skak. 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 Kinesisk. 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 Chokolade. Chokolade.
Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Pule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Boble. Boble. Forsigtig. Forsigtig. Juli.
juli, pule, pule, cirkus, cirkus, klart, klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Pa. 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 Onten. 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 Udveksle, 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 farligt, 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 farligt. Mørk, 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 død, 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 død. Kære, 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 lækker, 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 lækker. Ordbog, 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 ordbog. Forskellige, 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 forskellige. Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk, mørk, død, død, kære, kære, lækker, lækker. Ordbog, ordbog, forskellige, forskellige,
svært, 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 flittig, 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 flittig. Dele, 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 dobbelt, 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 dobbelt. Tegne, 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 tegne. I løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af. Tidlig, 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 tidlig. Enten, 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 enten. Andet, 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 andet. Flow, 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 flow. Svært, svært, flittig, flittig, dele, dele, dobbelt, dobbelt. Tegne, tegne. I løbet af, i løbet af. Tidlig, tidlig. Enten, enten. Andet, andet. Flow, flow. Ingeniør, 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 ingeniør. Knock, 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 knock. Go in, go in, go in, go in. Indgang, indgang, indgang,
Indgang. Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Dinosaurus. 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 Svimmel. Svimmel.
Svimmel. Svimmel. Ønske. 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 Støv. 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 Kravle. Kravle. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare.
Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. Favorisere. Befrygt. Befrygt. Feber. Feber. Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. First. First. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive.
fjerde, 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 gevinst, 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 gevinst. General. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst. General. General. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. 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 Græs. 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 Købmand. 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 Dyrke. Dyrke. Dyrke.
Dyrke. Vane. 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 Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Fransk. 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 Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. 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 Frustrerer. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. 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 Himmel. Himmel.
Himmel. Himmel. Tung. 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 Skjule. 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 Venlige. Venlige. Frustrere. Frustrere. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring. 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 Historie. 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 Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie.
Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. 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 Ø. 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 Marmelade. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Keeling. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. Marmelade. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Keeling. Keeling. Vær godt. Vær godt.
Sø. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Dovn. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Sø. Sø. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Dovn. Dovn. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 In. In. In.
In. Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. Kan.
Kan. Kan. Betyd. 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 Medicin. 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 Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin. Medicin. Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Bevægelse. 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 Film. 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 Skal. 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 Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt.
Magt. Sind. Sind. Gugleb af. Gugleb af. Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Film. Film. Skal. Skal. Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ing. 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 Højlyd. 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 Varsel. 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 Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlyd. Højlyd. Varsel. Varsel.
Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Moderne. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Tit. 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 Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne. Mest. Mest. Støjne. Støjne. Ikke noget. Ikke noget. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. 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 Ein. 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 Parke. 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 Smerte. Smerte. Smerte.
Smerte. Palads. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. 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 Bestille. Bestille. Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palads. Palads. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Digt. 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 Populær. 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 Kartoffel. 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 Øve sig. Øve sig.
Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. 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 Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev.
Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Purdi. Purdi. Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Jordnød. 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 Skræl. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skræl. Skræl. Vær venlig. Vær venlig.
Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhøflig. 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 Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. Saltet. Saltet.
saltet. Gemme. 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 Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. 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 Flere. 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 Form. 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 Del. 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 Hylde. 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 Skinne. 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 Skyd. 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 Kort. Kort.
Kort. Kort. Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Døm. Døm. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyde. Skyde. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 HR. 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 Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille.
Stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæde. Sæde. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søvn. Søvn. Glat. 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 Nyse. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Sell. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Glat. Glat. Nyse. Nyse. Så. Så. I jord. I jord. Brug. Brug. Sæk. Sæk. Sal. Sal. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget.
Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Brug. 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 Spredet. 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 Eon. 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 Stå. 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 Trin. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug. Spredet. Spredet. Eon. Eon. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strejke. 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 Dum. Dum. Dum.
Dum. Sådan. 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 Solrig. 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 Lever. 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 Sød. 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 Bor. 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 Tage. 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 Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. Dum. Sådan. Sådan. Solrig. Solrig. Lever. Lever. Sød. Sød. Bor. Bor. Tage. Tage. Smag. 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 Underviser. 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 Fortæl. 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 Forfærdeligt. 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 In. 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 Teater. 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 Tyv. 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 Tænke. Tænke.
Tænke. Tænke. Dette. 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 Selvom. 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 Smag. Smag. Underviser. Underviser. Fortælle. Fortælle. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. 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 Mavepine. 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 Kaste. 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 Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste.
Kaste. Bene. Bene. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. Disse. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange.
Paraply. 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 Forstå. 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 Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Vis.
Vis. Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Hvis. Hvis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. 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 Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Endnu. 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 Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Tandpine. Tandpine.
Tandpine. Tandpine. Tunfisk. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu. Zigzaglinje. Zigzaglinje. Tandpine. Tandpine. Tunfisk. Tunfisk. Som regel. Som regel.